Velkommen til webinaret omkring prompting, og vi skal nu i dag tale om promptguiden 123, som er en af de mest, synes jeg, nemme måder, hvis det er, at man skal bygge et prompt. Mit navn er Henning Carlsen, og jeg kommer fra virksomheden Link Social, og hvis jeg lige skal prøve at se her, så er det, som jeg primært gør, det er faktisk at hjælpe virksomheder med at blive digitale, enten på LinkedIn eller ved hjælp af AI. Det jeg primært gør, det er faktisk at gå i gang med at hjælpe salg- og marketingafdelingerne, men i forbindelse med AI, som er noget, som I også, der deltager her i dag, kan se nok er svært, så er der også rigtig mange virksomheder, som synes, at det er rigtig, rigtig svært at så komme i gang med, og derfor så hjælper jeg dem typisk i bestyrelser, direktioner og lignende med, hvordan implementerer vi AI. Men nok omkring det. Jeg vil lige høre, om I kan prøve lige at skrive i chatten, hvorvidt I kan høre mig fint, og I kan se mine slides, fordi så vil vi lige så stille gå i gang. Skriv her igen. Sådan der, det blev lige med versaler. Så er vi ved at være deltager herinde, og det jeg lige kan sige, det er, at vi, hvis jeg lige kan få teknikken til at fungere en gang her også, så har vi lige en lille bitte afstemning, fordi vi bruger jo nok alle sammen, skal lige se her, og alt er ok. Tak Anker, du er den hurtigste her i dag. Vi har en lille bitte afstemning her, som jeg lige launcher her på som I lige vil se, den kommer ind. Nu her skal vi lige have den til at... Ja. Så skal vi lige have den her til at fungere her. Den kommer der, den fungerer. I kan se en afstemning nu her inde i webinaret. I må meget gerne gå ind og stemme her, og når der står sprogmodeller, ChatGPT er en sprogmodel, Claude er en sprogmodel, Microsoft Copilot bruger en sprogmodel, så vi kalder den en sprogmodel i dag. Endelig gå ind og så stem, hvad det er for nogle sprogmodeller, I bruger, sådan at jeg kan få lidt en idé om det, og så vil jeg selvfølgelig prøve at så tale ind i det. Jeg har også lige et andet spørgsmål, det er, når jeg lige klikker her, kan I så se de sider, som jeg viser her, fordi det er, grunden til at jeg lidt spørger, det er, fordi det er faktisk lidt en ny funktionalitet, som som vi bruger her i dag i forhold til den måde, som webinarprogrammer er bygget op på. Så det vil jeg sætte ud. Fint. Godt, og Jesper, Jan, Troels, kunne I lige prøve at sige, kan I se det slide, der står sgu gerne nu, hvem er Link Social, det skulle jeg gerne se, kan I se det? Så. Og mens jeg lige får svar på, om I kan se mit slide, tak, tusind tak for hjælpen, da den kom der, så kan I se i afstemningen, at hovedparten bruger ChatGPT, det er der 11, der gør, og et par stykker bruger Microsoft Copilot, og en enkelt bruger Copy AI. Super fint. Tak for alle jeres tilbagemeldinger her. Nu hopper jeg lige over, sådan at I også kan se giraffen her i dag. Super kort, så er det prompt 123, som vi skal til at arbejde med i dag. Og jeg vil prøve lige at se, om jeg kan dele min skærm her, hvilket jeg selvfølgelig også har lavet om. Så beklager lige, at I er en lille smule testkaniner her i dag, men det er jo super med ny teknologi, så længe det virker. Så jeg prøver lige at dele min skærm nu, og så må I lige give mig et feedback på, om I kan se den. Så deler den her. Og så skulle den faktisk gerne være der. Og hvis jeg lige må ulejlige jer en enkelt gang til, så kan I se, at jeg deler min skærm nu, sådan at I kan se forsiden på min PowerPoint. Så kan vi
Hvis det virker, så kører vi los herfra. Godt, tak Camilla. Jamen, vi hopper herover i PowerPointen her. Vi hopper lige over. Det her får I bagefter. I får det til download. Bare roligt. Men tilgangen til prompting, blot lige fordi, at I har vidt forskellige måder at tilgå prompting på, tilgå de her sprogmodeller på, så vil jeg bare lige give et lille hurtigt oprids. Jeg synes, at det er en fordel, hvis man betragter de her sprogmodeller som om, at man har fået en assistent eller en kollega, men at det stadigvæk er jer, som har styringen, det er jer, der er eksperten med jeres erfaring og alt jeres viden, som I har omkring det, I beder jeres assistent om. Skriv til den som om, at det er en medarbejder. Skriv til sprogmodellen som om, at det er et menneske. Så vil I også kunne se, at I får nogle bedre resultater, fordi hvis man skælder den ud eller råber af den sådan i skrift, så kan det faktisk gå ind og påvirke de resultater, I får ud i selve promptet. En anden ting, som også de fleste gør forkert, eller hvad kan man sige, gør, at det bliver svært for dem, det er, at man starter med nogle meget komplekse opgaver, nogle af dem, som er meget tidskrævende. Sørg for at komme ind og så starte med simple opgaver, og så øge sværhedsgraden efterhånden, som I bliver bedre. Her er lige et hurtigt eksempel fra en af mine kunder, som har taget den her tilgang, jeg lige har beskrevet, virkelig ind til sig. Det her er deres sprogmodel, som de har lavet et AI-genereret billede af. Det er i en marketingafdeling, der bruger den, og i stedet for at sige, at det kan vi få AI til at hjælpe med at løse, så har de givet hende et navn, og derfor så er det at prøv at det får vi Monique til at hjælpe os med. Og det er jo virkelig den ultimative måde at så bruge sådan en sprogmodel på. Der er så selvfølgelig specielle chatbots eller sprogmodeller. I kan se dem her, det er nogle af dem, jeg arbejder med, og når I kommer ud og får pdf'en, så er der link ind til de forskellige, sådan at hvis der er nogen af dem, I kender, så kan I komme ind og prøve dem. Men det er bare, tænk lige på, at der er faktisk andet end ChatGPT derude, og som faktisk også kan gøre et ganske godt arbejde. Men lad os komme i gang med det. Hvad er et prompt? Jamen det er jo grundlæggende det, som man beder robotten om. Det er den instruktion, man giver. Nogle mænd vil sige, at de bliver promptet af deres bedre halvdel, deres koner, fordi de får en instruktion om, hvad pokker det er, de skal gøre. Så der er nok nogen, der kan lidt genkende det. Og her er det jo selvfølgelig også helt elementært. Jo bedre en instruktion du giver, jo bedre et prompt du giver, jamen jo bedre resultat er det. Og så det rette prompt er faktisk det, der kommer til at gøre, hvorvidt I får forløst det her kæmpe potentiale, som det er i AI. Og hvad er det så faktisk, at der gør prompting svært? Jamen, jeg prøver at lave et eksempel her i kursusmaterialet, der viser, hvad er det faktisk, der er svært. Og det er lidt humoristisk, og jeg håber ikke, at det støder nogen, men nu lad os hoppe ud i det. Det her er en kvinde, og hun er gået en tur ud i en skov, og i den skov, så støder hun faktisk på det, der er en ønskebrønd. En ønskebrønd er en brønd, hvis man tager en guldmønt, og man smider den ned i brønden, så må man få lov til at få et ønske opfyldt. Og her siger hun så til ønskebrønden, efter hun har kastet mønten i: kære ønskebrønd, gør mig venligst udmodståelig over for mænd. Puff, så blev hun forvandlet om til en fadøl. Og hvorfor gjorde hun egentlig det? Jamen, fordi gjorde ønskebrønden noget forkert? Det gjorde den jo teknisk set ikke. Fordi den gjorde faktisk bare, hvad det var, den tænkte kunne være en løsning på selve det her spørgsmål her. Og hvis den her unge kvinde her havde givet nogle flere informationer i forhold til, hvilken retning løsning det var, hun gik efter, jamen så vil hun også have fået et andet resultat. Men når man kun stiller det her, gør mig udmodståelig over for mænd, så er alle løsningsforslag jo rigtige. Men hvis hun havde puttet noget mere kontekst ind i selve den her instruktion, som vi kommer til at kigge på lige om lidt, jamen så havde hun fået en anden løsning. Det kunne jo være et eller andet med,
giv mig et pænere ansigt, eller gør mit hår mere skinnende, eller høje kindben, eller nu skal jeg passe på, at jeg ikke bevæger mig ind på et eller andet farligt område, men jeg tror, I fanger lidt ideen af, hvad det er. Altså hjælp den, guide den til at så finde den løsning, der lige nuagtigt passer på den opgave, der bliver givet. Og det leder mig helt naturligt hen til 1-2-3-guiden, hvordan man bygger et godt prompt. Og inden vi hopper direkte ud i den, så vil jeg gerne fremhæve, at denne her opbygningsmåde her fungerer på alle sprogmodeller, der overhovedet måtte være, og det er en formel eller en guide til, hvordan I med nemhed kan strukturere opbygningen af jeres prompt. Hvis vi starter her med, hvordan man skal gøre det, så er det, at man skal strukturere et godt prompt. Og det allerførste er det jo en rigtig, rigtig god idé at starte med en helt klar anmodning som step nummer 1. Altså man faktisk starter med at fortælle den, hvad er det faktisk opgaven går ud på. Så i det her tilfælde her, der er det, hvis du ønsker at lave en produktbeskrivelse, kan du starte med, skriv en produktbeskrivelse for, og så nævner du selvfølgelig, hvad er det så for et produkt, som du gerne vil have en beskrivelse for. Det lyder usandsynligt elementært, når man siger det, men I skulle vide, hvor mange der ikke starter her på det her trin her. Når man så har lavet trin nummer 1, så kommer trin nummer 2, hvor man tilfører relevant information. Altså nu er vi lidt tilbage til ønskebrønden, gør mig udståelig over for mænd. Det var punkt 1. Men hun glemte punkt nummer 2, og det er at tilføje relevant information, såsom smallere hofter, højere kindben, og ja, I kender vejen derhen. Og i det her tilfælde, der siger vi, skriv en produktbeskrivelse for en bæredygtig vandflaske design til udendørs entusiaster. Flasken er lavet af genanvendeligt materiale, og så videre. Den unikke funktion er, at den kan foldes til en mindre størrelse for opbevaring. Bum. Så kan I se, så har vi allerede puttet noget kontekst ind. Vi har allerede givet det her en retning. Vi har allerede leveret alle de faktuelle ting, som vi ved, vi har omkring selve den her produktbeskrivelse. Og her lige et rigtig godt tip, det er, at selvom den hedder 1-2-3-guiden, jamen så kan man faktisk godt her, hvis man har skrevet en produktbeskrivelse, og man har tilføjet de informationer, som man har, så kan man faktisk meget nemt gå hen og så få tryk enter, sådan at man allerede her får et resultat. Og det kan jeg komme lidt senere ind på, hvorfor det kan være en god idé allerede at bede den om at komme med resultatet her, inden man går videre til punkt nummer 3. Fordi punkt nummer 3 er faktisk, hvor man går hen og giver den et udtryk, eller giver den en stemme. Selve stemmen, man kommer, det kan forstås her, hvor man siger, skriv en produktbeskrivelse for en bæredygtig vandflaske design til outdoors entusiaster, bum bum bum. Lad det lyde spændende og eventyrligt. Det er jo en måde at så sige, hvordan man gerne vil have det til at lyde på, men man har også mulighed for i punkt nummer 3 her, og så gå ind og faktisk lade sprogmodellen skrive den her produktbeskrivelse i virksomhedens brand voice, eller hvis man nu har lavet mange produktbeskrivelser, og man har en vis stil, en vis måde at så skrive de her produktbeskrivelser på, så kan man faktisk lave en brand voice specifikt til den måde, hvorpå at man laver produktbeskrivelser. Og det kan jeg komme ind på eventuelt lidt senere, hvordan at man gør det. Men det er her, hvor at punkt nummer 3 kommer ind. Og tilbage igen til punkt nummer 2. Hvorfor er det så, at jeg gerne kunne foreslå jer, at man allerede efter, at du har sagt punkt 1, og du har så tilføjet relevant funktion, at man så der beder den om at komme med resultatet, inden at man faktisk går ned til punkt 3. I må meget gerne skrive det i chatten, hvis der er nogen af jer, der har nogen idé om, hvorfor det kunne være sådan. Men det er, når man siger, lad det lyde spændende og eventyrligt, så kan den prompt, der er i forhold til en brand voice eller en tone of voice, den kan faktisk godt gå ind og influere på
resultatet heroppe i 1'eren og 2'eren. Så det jeg oplever de absolut bedste resultater ved, det er skriv første anmodning, tilføj alle de relevante faktorer og briefinger på man har på det. Tryk enter, lad den komme, se, har den forstået, hvad det er, vi beder den om, kommer den med noget, som vi kan bruge, eller skal vi lige ind og ændre lidt i prompten, og når vi så har opnået at få et godt resultat her, så kan vi gå ind og så sige, tak, det er jo fint, nu vil jeg så gerne have, at du skriver den med den her brand voice, eller at du i det her tilfælde lader det lyde spændende og eventyrligt, fordi så har man pakket fakta på plads først, og så bagefter så putter man så over det i den tone, som det var. Her er et hurtigt eksempel på, skriv tekst til et opslag på Facebook. Det var så nummer 1. For at markedsføre en økologisk ansigtscreme til miljøbevidste millennials. Produktet er vegansk indpakning og lavet af genanvendelige materialer. Produktet indeholder ingen skadelige kemikalier. Bum. Der kan man godt stoppe der, tryk enter, lad os få resultatet, og så kan man så se, om den har forstået det. Og foreslå venligst 3 kreative engagerende tekst, som appellerer til denne målgruppes værdier i forhold til bæredygtige økologiske produkter. Det er en måde at gøre det på. Man kunne også igen gå ind og så sige, at den skulle skrive det i en eller anden specifik brand voice. Et andet eksempel kunne også være her. Den får I med i slidesene, sådan at de kan se, hvordan det er. Jeg skal lige høre, inden jeg går videre, om der er nogle spørgsmål lige til den her del, så skal I endelig bare fyre det af over i chatten her, så skal jeg nok vende tilbage til det. Ellers så kører vi lige videre, fordi jeg har faktisk lidt ekstra materiale med til jer her i dag, fordi der er udover 1, 2, 3 guiden, så har vi lidt andre måder, som vi også skal gøre det. 1, 2, 3 er lidt det hurtige prompt, altså et langt prompt, der giver AI så mange detaljer som overhovedet muligt. Igen, som vi ser her. Her har vi så fået resultatet på, hvad det er, den giver de her 3 forskellige eksempler. Den har vi lige gennemgået, så vi hopper videre til den næste. Den næste, det er den, vi kalder lidt mere det systematiske prompt, hvor man faktisk nedbryder en lang beskrivelse til mindre selvstændige opgaver, der kan ændres en for en. Det er typisk, hvis man opretter nogle workflows eller GPT'er, som I kender inden for ChatGPT, så giver den her prompt-metode lidt mere mening. Her kan I se, at vi har delt den lidt op igen. Vi fastholder stadigvæk 1, 2, 3 guiden her, og tilføjer de her, og når der står brug infobase, og der står brug brain voice, så er det fordi, at lige det her er taget fra undervisningsmateriale til Copy AI, som der i hvert fald er en enkelt en af jer, der kender. Men infobase kan i ChatGPT-regi være det dokument upload, som man bruger, hvor man selvfølgelig bare gør det. Og brain voice-funktionen har ChatGPT i mindre omfang, men der kan man selvfølgelig koble et dokument til, hvor der er et prompt, der fortæller, hvordan det er, at den givende brand voice måtte være. Men det, som vi har her, er mere systematisk prompt, og hvis det er, at I overvejer og tænker, hvordan kan jeg faktisk få det til at stå således, fordi her, der er overskueligheden jo langt højere i forhold til, hvis man bare blev ved med at køre det ud i en linje, så er tricket det, at man skal lave et halvt linjeskift. Det gør man ved at holde shift-tasten nede, samtidig med at man trykker på return eller enter. Fordi i sprogmodeller, hvis man typisk trykker på return eller enter, så sender den spørgsmål afsted til sprogmodellen. Og det hvis man kommer her, så vil man skifte linje, så er det jo ikke det, vi vil. Så hvis man holder shift nede, samtidig med at man trykker på enter, så skifter den linje. Og derved, så hvis man har prompts, eller det her, eller meget længere prompts, så øger det kraftigt overskueligheden for jer.
Her kan vi sige, at det systematiske prompt kommer til sin ret, når vi siger, at vi gemmer det her prompt og bliver ved med at bruge det, men vi udskifter nogle af elementerne, hvor I kan se, her der har vi anti-aging ansigtscreme. Jamen det er en af de ting, der står hernede. Der kan vi så i næste gang vi prompter, så kan det være, at vi tager et andet produkt, i det her tilfælde en øjencreme, eller en scrub, eller en foundation. Det er min kvindelige tekstforfatter, der har skrevet det her, tror jeg tydeligt, de kan høre og se. Så derfor bevarer man alt det, der står her skrevet med almindelig tekst hernede igennem, men det er her, hvor der er gult, der erstatter man det så næste gang, man prompter med en af de andre produktgrupper, som vi har hernede. Lige dobbelt tjek, der lige er kommet nogle spørgsmål her. Du ser forskellen bliver fint. Hvad med SEO optimization, Ole? Den vender jeg lige tilbage til, Ole. Den skal nok lige komme på, for det er faktisk yderst interessant med SEO i forhold til det her. Vi går lige videre igen, hvor du har det systematiske prompt, altså en systematisk opbygning af et prompt, sådan at du kan se, hvor de enkelte dele henne, og du kan udskifte dem efter behov. Så har vi også det her, det lavdelte prompt, eller som nogle af dem, jeg underviser, kalder lavkagepromptet. Det blev det døbt, for jeg tror vist, det var fordi, at ham underviseren der, skal du så ikke sige, hvem det var, kom til at så kalde det lavkagepromptet i stedet for, så det er så lidt blevet døbt i stedet for. Det lavdelte prompt bliver brugt, hvis det er sådan, at man er på vej ud for at researche noget. Altså, vi ved teknisk set ikke, hvor vi ender henne. Vi starter med noget, og så ud fra de resultater, vi får, jamen så er det så det, der bestemmer, hvad for en vej vi så går efterfølgende. Og et eksempel på det her kan være, hvilket emne kunne interessere millennials, når det handler om økologisk anti-aging ansigtscreme. Og det stiller vi som spørgsmål her, og så kommer der x antal svar hernede, eller muligheder. Og hvis vi tager vores erfaring og vores viden, og så siger, jamen punkt nummer 1, det er faktisk den, vi tror, at der vil være den bedste at arbejde videre med, så tager vi fat i punkt nummer 1, hvor så giver 8 idéer med udgangspunkt i punkt 1 til content på Facebook og Instagram, som beskriver fordelene ved aloe vera og så videre og så videre. Målgruppen er millennials. Så I kan se her lidt, vi fastholder stadigvæk lidt opbygningen her, men vi tager det sådan i lavdelte. Og hvis vi sender den her afsted, så får vi selvfølgelig et resultat mere. Godt. Det er bare lige 3 hurtige stadigvæk på grundlæggende promptniveau, som jeg lige vil prøve at vise jer her i dag. Og sidst men ikke mindst, så har vi lige nogle ting, hvor det er, at folk plejer at plumpe i, fordi der er nogle ting, som ikke helt fungerer så godt, når vi prompter. Og en ting, det er for eksempel at bruge ordet ikke. Altså AI forstår ikke negative, altså eller ikke, hvad den ikke må, fordi hvis du fortæller AI, hvad den ikke må, så er der en god chance for, at den gør det alligevel. Og det er eksemplet her. Skriv ikke i et formelt sprog, eller skriv i et uformelt sprog. Så du skal fortælle den, hvad den skal, frem for hvad den ikke skal. Og det kan godt være, I kan se her, skriv en e-mail med en undskyldning for at komme for sent. Brug ikke en formel tone, og det her, det bliver så meget formelt. Forklaringen på det er, at når vi giver den det her, så er det jo den data, den får. Og hvis du giver den data, som den ikke skal bruge, så bruger den lige netop den her data. Så hvis vi skulle gøre det rigtigt, så skal vi skrive en e-mail med en undskyldning for at komme for sent. Brug en uformel tone. Det er faktisk det, der får den til at virke her i dag. Så har vi også lidt med begrænsninger, hvor at vi har et eksempel, lave en komplet liste med alle restauranter i København. Der kan du se, der kører vi herned, hvor det er jo overhovedet ikke nogen liste, overhovedet ikke noget, vi kan bruge til noget. Så går vi ind og prøver at lave den om, lave en komplet liste med alle veganske restauranter i København, så kommer der dog et resultat, men det er jo slet ikke noget i nærheden af alle veganske restauranter. Og derfor skal man ind og prøve at lave lidt om i det, hvor at i det her tilfælde erstatter vi komplet med omfattende, og vi sletter alle. Så lav en omfattende liste med veganske restauranter i København, og nu begynder det at ligne noget. Her får vi 10
eksempler, der kunne du så bare bede om at få 10 mere, hvis det var det, der skulle til. Men skal vi gå virkelig ind og gøre noget, som begynder at bruge noget, så er det, at vi skal være endnu mere konkret, hvor vi så siger, lav en omfattende liste med veganske restauranter, inklusiv detaljeret. Altså gør det mere konkret, og du får et noget bedre resultat også. Det får I lige herinde. Så lad os lige prøve at komme over her, og jeg stopper lige min deling her. Jeg håber, at det her 1, 2, 3 guiden her gav jer lidt en instruktion i, hvordan når I skal lave et prompt, hvordan I faktisk opdeler selve promptet, både sådan at et af sprogmodellen forstår jeg, men lige så meget også for, at I faktisk bevarer overblikket over, hvad er det faktisk, at jeg fortæller den her. Så, og vi tager lige et par spørgsmål, som kommer her. Der kommer et spørgsmål her fra Anker. Vi kan lige prøve at smide den ud, så I kan se den her. Jeg oplever det en fordel at sige, hvilken rolle jeg ser assistenten skal se sig som, for eksempel som specialist i marketing. Det er 100% rigtigt, Anker. Det vil jeg give dig ret i, at man gør. Det er faktisk det, som vi i hvert fald har valgt, og så det med at tildele AI-modellen en rolle, det har vi valgt at så lægge op i det, der kaldes lidt mere avancerede prompt-teknikker. Men det er 100% korrekt, at man kan i en prompt gå ind og så sige, jamen nu har jeg lige undervist en masse journalister, for eksempel, så kan man sige, du er en erhvervsjournalist, som har speciale i at, hvad det nu er, den skal, at lave referater eller lave citathistorier, for eksempel, og så beder man den faktisk om at gøre det. Eller man kan sige, du er en bygningsingeniør, og så kan man så stille den alle mulige spørgsmål, som det vil være naturligt at stille til en bygningsingeniør. Så det er egentlig taget det som at du tænker til en til Anker i hvert fald. Så har Ole skrevet ned i chatten hernede, hvad med SEO optimization? Jamen det kan den faktisk sagtens gøre. Og det er egentlig taget at bede den om i selve prompten, og så lave, hvis man eksempelvis skriver en blogartikel eller andet, så kan man bede den om at SEO-optimere samtidig med. Jeg vil sige, Ole, lige i forhold til det her SEO-optimering her, så er det klart min opfattelse, at når man har det, at man både har, den skal skrive en blogpost, og også så samtidig til den blogpost lave en SEO-optimering, for at tage det som et eksempel, så er det, der fungerer bedst, synes jeg, det er, at man lægger det ind i en GPT, eller man lægger det ind i det, der kaldes et workflow, altså hvor man laver noget AI-automation, fordi at typisk vil det være noget, som man igen og igen vil gøre, og derved får du et væsentligt mere ensartet resultat, og væsentligt mere et resultat, som du har nemmere ved at kontrollere og styre i forhold til, hvad det er, at du har. Jeg vil lige prøve at se her, der kommer lige det her. Claus har et spørgsmål her op også. Findes der sprogmodeller, der kan tage referat? Vi kan lige prøve at sætte den ud, så I kan se den alle sammen. Findes der sprogmodeller, der kan tage referat, for eksempel på et møde, hvor der deltager 5 personer? Det kan de faktisk stort set alle sammen. Udfordringen her, Claus, det er faktisk at optage den. Og så når du har selve optagelsen, så laver man en transkribering, som det så smukt hedder. Et klassisk eksempel er, hvis vi har Teams-møder, eller det her webinar her, kan jeg også godt gøre det. Der har vi jo en video og en audiofil. Altså videoen er, hvor I ser mig, og audiofilen er, hvor I hører mig. Den kan man trække ind i diverse programmer og få den til at lave det, der hedder en transkribering, således at det talte, altså audiofilen, kommer ned som afskrift. Altså nu i det her minut her, der siger jeg det og det og det, og om
få sekunder, så siger jeg så noget andet. Det kommer simpelthen et langt dokument, hvor alt, hvad der bliver sagt på Teams-mødet eller på det her webinar, det bliver nedskrevet. Når det så bliver nedskrevet, så kan man meget, meget snilt få sprogmodellerne til at gå ind og så sige, giv mig et mødereferat herfra, og udtræk action point, eller du kan faktisk, Claus, fuldstændig selv bestemme, hvad det er, at du vil trække ud af det her møde, fordi det er sådan, du skal tænke det sådan anderledes, som om, at nu har du noget data, og der bestemmer du selv, hvad det er, du vil have den til at gøre med det data. Så du kan egentlig chatte med dit Teams-møde, eller chatte med dit webinar, og så sige, hvilke personer blev nævnt, hvilke teknologier blev nævnt, hvad ved jeg, og du kan også få sprogmodellen, hvis det nu er, lad os sige, det er et møde, altså det er et salgsmøde, hvor du har en mulig kunde med, så kan du få den til at give den lead score, du kan få den til at sige, hvor stor er, med baggrund i det her møde, er sandsynligheden for, at de vil købe det produkt, som vi taler om. Og så det er så dybt et emne, Claus, at vi kunne lave et webinar næsten udelukkende omkring det. Så hvis du gerne vil se et eksempel på det, så er du velkommen til bare lige at skrive til mig, så kan vi sagtens gøre det. Så ingen problem. Så fint. Godt, så har vi faktisk ved at være næsten ved vejs ende. Jeg vil faktisk lige gøre det, at jeg vil lige dele det her med jer, sådan at I kan, sådan der, så burde I kunne gå ud og downloade pdf'en af materiale, som I har her, og så vil, det er fint, Claus, tak, så skulle I bare kunne downloade pdf'en, sådan at de slides, jeg har vist jer her, dem vil I meget nemt kunne se, og så kan jeg kun henvise til, hvis jeg lige hurtigt deler min skærm igen her. Nu kommer det slukke på mit kamera, det går rigtig godt. Så jeg deler lige min skærm igen her, sådan at vi lige kan, det må blive, der var den. Så jeg går lige herhen, så I vil faktisk her kunne se her, at der er flere forskellige webinarer, som der kommer og er også omkring AI. Så hvis I har lyst til at gå ind og deltage i dem, så er det video.linksocial.dk/webinar, og det kan jeg lige smide herude i chatten til jer, sådan at I kan se den her alle sammen. Der er I meget velkommen til at gå ind og deltage, melde jer til, hvis der er noget. Vi har salg, vi har marketing, og vi har en, som jeg næsten blev spurgt om ugenligt af virksomheder, det er, hvordan kommer vi i gang. Jeg håber, at I fik besvaret spørgsmål. Jeg håber, I fik lært en masse her i dag. Jeg siger i hvert fald et stort tak til alle sammen for deltagelse. I er velkommen til at skrive til mig og kontakte mig efterfølgende, hvis der er noget, I vil have uddybet, eller noget, I kunne tænke jer at vide noget mere om. Og ellers så vil jeg bare sige tak for i dag. Jeg bliver lige hængende ganske få minutter her i chatten, hvis der er nogen, der har noget, som de meget gerne lige vil spørge om. Så mange tak for i dag. Vi tales ved. Ha' det godt. Hej.